forlod ellers lørdag eftermiddag og satte kursen sydpå mod Bjørnholm. Vi gjorde turen for sejl og fandt faktisk aldrig rigtig ud af, hvor meget vind der var, før vi nåede frem til Bjørnholmen og opdagede, at det nærmest stormede inde i havnen. Hvis ikke jeg har sagt det før, så vil jeg gerne gentage det nu. Den bølgelæ, man har heroppe i skærgården, den er helt vildt fantastisk. Og man kan godt blive forskrækket, når man lige pludselig kommer frem til havnen, og så opdager, at det stormer, når man har sejlet champagne-sejlads hele dagen. Det var blevet en weekend i skærgården, og vi havde stor fornøjelse af de mange motorbåde, der skulle fra A til B så hurtigt som muligt. Det gør det jo unægteligt lidt svært at holde styr på champagneglassene. Efter en dejlig dag for sejl i skærgården er vi nu ankommet til Møllensund. Et rigtig hyggeligt lille fiskerleje, tror jeg det har været engang, med dejlig læ. Vi var havde oprindeligt bestemt os for at sejle et andet sted hen, men det blæste helt vildt, da vi kom herhen, så vi sejlede 1,5 sømil tilbage og lagde os ind her, for det var vi lige sejl forbi, så vi synes det her, det er meget, meget mere charmerende. I morgen skulle det så holde op med at regne, og så må vi ud og udforske det. Forløbig så vil vi lige tage på besøg i Skepshandel og Kron. Et gammelt tomastet sejlskib for fulde sejl i det smalle stræde ved Møllensund. Jeg kan ikke lade være med at blive imponeret. Findes der noget smukkere, og samtidig så er det CO2-neutralt.
Sund er sikkert opkaldt efter møllen her, men de har også en ny og moderne udgave, som man kan komme helt tæt på, hvis man går en lille tur.